Altså, det er sgu da en, er det ikke en kendt virkelighed, at i Nordvestjylland, der er der rigtig meget indavl? Eller, man kan sgu se det på dem, der, nogle af dem, der overlever det og kommer videre og kommer til København. Det er helt mærkeligt oven i hovedet. Det er fordi, jeg er Jovis. Ja, Jovis vidner. Ja. Hey, jeg vil faktisk gerne lige give en kado til Jovis vidner. Det er ikke været her i år. Er det noget eller? Ja. Det er ikke været bare en god.